4 så. Mads og Markus. Ja. Og du er lort. Hvad siger du? I vil gerne forsvinde for os, eller hvad? Nej. Er det det, jeg siger, I vil gerne med? Nej, vi giver 500 kroner for at ret for det. Omkring 100. Derfor, jeg kan have et virkelig fedt forsikringsnummer. Hvis ikke? Ja. Mange bliver det med, og så skal jeg nok forsvinde. Det er stærkt. Så forsvandt Mads. Markus, kan du forsvinde? Hvad? Kan du forsvinde? Det skal jeg nok gå efter den her. Fordi så prøver vi lige at få Mads tilbage, okay? Yes. Ja, jeg kan ikke sige så meget for dig, okay? Mother! Du har en flaske med en penge, som er meget dildo. Prøv at se her. Ja, det skulle også se en der. Nå, okay. Okay, er I klar? 3, 2, du er klar, hedder det. 3, 2, 1, nu. Mads er kommet tilbage med... Vi prøver lige at få ham tilbage. Er I klar? 3, 2, 1, nu. Der kommer han. Ja. Okay. Synes jeg også, vi skal have Markus tilbage? Det synes jeg ikke, fordi jeg synes, det er lidt pinligt for ham, ikke? At være væk der for evigt. Rigtig rusten der. Ja, nu prøver vi lige at få ham tilbage, okay? Er I klar? Vi prøver lige at få Markus tilbage. 3, 2, 1, nu. Kom nu, Markus. Hvad fanden? Har du knæppet igen? Vel for kalden, når du er stiv. Tror jeg faktisk, det er sådan her. Ja. Markus, ja, du har noget hængende her. Så fandt det. Ja, Markus, der er lort på. Der er lort på, Markus. Ja, det smager fed. Okay, det var så ikke gjort alligevel. Det var meget brugsted. Okay. Markus, hvad siger du til, at du bare forsvinder igen? Det lyder rart. Hvor er min sprut? Så dukker du op til, hvad hedder det, til festen bag, så okay? Er du klar? Vi mener her nu svær. Hvad? Hvad skal jeg? Okay, vi ses. Forsvind.